24. 24. Skal jeg så ikke have stolen sne? Du kan bare låne en sneskovl fra en af de andre hytter, hvis der er. Yes. Yes. Hey. Det der skal ske, det er, at vi laver et organiseret angreb. Planlagt angreb på Thomas Thyre og drengene, fordi vi synes, de er irriterende. Så det kommer til at foregå på den måde, at jeg... Så de får simpelthen en særlig velkomst nu her, når bussen kommer? De får en særlig velkomst, ja. En kold velkomst, kan man sige. Vi tager dem ned fra bussen af, trækker dem herop til hytte 24, hvor jeg har 2 kampsoldater stående klar med diverse skarpeskyts. Så det bliver rigtig sjovt. Rigtig jeg tror, de er på vej. Der kommer de. Hej så. Velkommen til Idrætsfjeld. Jo, tak. Hvad hytte skal I bo i? Jeg skal bo i 16. 16. Den er lige deroppe. Den er deroppe. Ja. Jeg tror 25. 25. Det er den derovre. Nej, for satan. Hej, min ven. Hej, Jonas. Hej. Kom. Ja, lige over. Hej, jeg lever dig. Hvad hytte skal du bo i? Nummer 13. Okay, fedt. 13, den er derovre. Hvad hytte skal I bo i? 24. 24? Okay. Hvor ligger 24? 24, det vil Busse lige vise jer. Ja, vi skal 24, mand. Jo, vi går med bus. Ja, gå med Busse. Skal vi ikke lige have vores bagage med? Ja, men det er bare at se den først. Så kommer. Det er en succes. Ja. Hvor satan, der er glat hernede. Ja. Eller oppe. Ja, og det skal vi være glade for. Ja. Hvad skete der, Jonas? Ja, de vil jo lige komme og sige velkommen og sådan noget. Hvad skete der så, hva'? Ja, hvad skete der så? Ja, hvad skete der så? Hvad ligner det? Jamen, det er lidt svært at se med det her med Night Vision, så du bliver nødt til lige at forklare. Ja, først så kom der 2 bagfra, og så... Ja, ned i den store dynge. Ikke lige den der, men Ja, en af en tilsvarende. Ja, og så en hvid og så en. kom Thomas jo også, og han er min roomie. Ja. Det er Thyre. Og han kommer og hjælper. Tak. Okay. Hvad sker der for det? Du dør. Ja. Er sneen god? Skal I bo derinde? Ja. Det skal vi. Okay. Vi skal bo i en stor hytte. Ja. Hvor mange skal I bo derinde? 8. 8. Hold op. Det bliver ren hygge. Ja. Det bliver fedt, vi har lige været inde og tjekke det. Ja. Er I tilfreds? Toilettet er fikset, så... Rent tilfreds. Ja, så er det fikset. Hvad er der galt? Tøtte, han har testet det, så det, Okay. det er godkendt. Vi drikker varm kakao. Ej, hvor hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt. Hey, yo! Ej, hvor ser det hyggeligt ud. Det er godt. Ja. Det er fantastisk. Jeg står her og tager singlen på, det går bare ikke så godt. Hvad så? Er I ved at komme godt på plads? Jeg synes godt landet. det er lidt svært at komme ned og Der er sådan en stige her, man kan bruge. Har du... Nej, fordi jeg er bange for Nå. Jamen, så må du altså selv om det, så kan vi ikke hjælpe dig. Så må du bare... Det ser illegalt ud, det der. Det er helt vildt. Hvad så? Er I kommet godt på plads? Ja. Vi har lige rykket lidt rundt, så der er plads til at det. Det er super. Så hvad vil det sige? Hvad har I rykket rundt? Vi har taget os med seng. Ja, vi har rykket en seng over i et større lokale, så vi alle sammen kan sove derinde, så der er lidt pyjamas party. Så alle 6 tøser, I ligger bare i en stor bunke og sover? Nej! Det lyder det hyggeligt. Ja. Så Katrine, hvad er det, der er sket? Så du hvad? Er det Nicoline? Jeg kan ikke lige se det. Hvad er det, du laver? Så fast. Sidder du fast? Ja. Det kunne vi også bare prøve. Hvad så nu? Sidder du stadig fast? Ja.
Hvor er det, du sidder fast? Sidder du fast der? Nå. Er du klar? Sig til sekund. Ja. Hej så. Hej. Hvad så? Nå, det må vi lige finde til dig et eller andet sted. Jeg så føler I er godt modtaget og... Prøv at se, vi har det fint nede i lommen for det hele. PlayStation er. Så PlayStation. Jamen ved du hvad, så bliver det jo ikke mere hjemligt. Og højtaler der. Ja. Ja, det er sgu vildt. Ja. Så Simpelthen. mangler vi bare kaffe til kaffemaskinen, så. Ja, men når vi ikke engang er færdige med at pakke ud, så kan I komme ned og hente det ned ved os. Er I glade og godt tilfredse ellers? Ja. Hvornår vækker du os i morgen? Det bliver lidt tidligere end normalt, fordi vi skal ned og vi skal stå ned og hente ski klokken 8.